Your Majesties, Your Royal Highnesses, Excellencies, ladies and gentlemen, family, friends. Alle de ting, jeg gerne vil sige. Alle de ting, jeg kan se. Alle de ting, jeg ikke kan se. Og alle de ting, der er plads til at se. 50 år i dag. Far til 4, frømand, kunstkender, musikelsker, militærmand, sportsmand, min mand. Erhvervsambassadør, søn, eventyr, Grønlands far, bror og en god ven. Hvordan indfanger man et menneske som dig, uden at udelade noget af alt det, det gør dig til dig? Det har jeg funderet over mange gange frem mod i dag. Du er et alsidigt menneske, et sammensat menneske, kompleks og lige til på en gang. Du kommer i mange forklædninger, så at sige. Du er i konstant bevægelse, alligevel står du fast. For under alt det foranderlige er du om nogen en, der kender dig selv. Er dig selv. Deri ligger kernen, der binder alt det andet sammen. Det kræver mod og modenhed at finde sig selv. Det har du gjort, og det fortsætter du med at gøre. Du er gået dine egne veje, for du var helt lille, selvom din livsbane på mange måder var lagt, og du mødte modstand og særlige forventninger undervejs. Du har altid afsøgt grænser, og du har insisteret på at forme rammen efter mennesket, og ikke lade rammen forme dig. Du har ladet din passion være din kompas, og du har udlevet din fars livstidgang. At der i det skæve og det overraskende ofte ligger en berigelse begravet. Du møder mennesker med en umiddelbarhed og en åbenhed, som giver dig en sjælden adgang. Du rører mennesker på en helt særlig måde, og jeg tror faktisk ikke, at du selv er bevidst om det. Du kan tale med alle, og du tror på, at vi alle kan bidrage, at vi altid kan lære noget af hinanden, fordi vi aldrig oplever livet ens. Du opfatter os som forbundet på tværs af forskelligheder, og jo flere perspektiver, jo større udsyn. Du bliver glad, når andre lykkes. Du er et positivt og lattermildt menneske, og du er ikke nær med din grin, eller dine vittigheder for den sags skyld. Og ofte kommer de to i par, for du griner utrolig meget af dine egne vittigheder. Og jeg har simpelthen ikke tal på, hvor mange gange jeg har skulle høre dig fortælle det samme vittigheder. Igen og igen. Det er som om du forsøger at forfine leveringen fra gang til gang. Og de, der har fornøjelse at være ud at spise med dig, ved for eksempel, at hvis en tjener spørger, "Are you finished?" så kan man være stensikker på, at du svarer, "No, I'm Danish." Hver gang. Og griner hver gang. At våge er at tabe fodfæste en kort stund. Ikke at våge er at tabe sig selv. Med de år åbnede du døren til din og danskernes verden for mig, da vi kun havde kendt hinanden i kort tid. Og det var vitterligt mange usikre skridt, da vi startede vores fælles rejser, side om side,
og adskilt på en og samme tid. Vi vågede at tabe den del af vores hjerte, som vi har tilladt den anden at holde i sine hænder. Det kræver mod at turde satse, men uden har vi tabt på forhånd. Jeg er lykkelig for, at du fejrede benene væk under mig, og at vi vågede at falde for hinanden. Ikke for en stund, men for livet. Og livet med dig er aldrig kedeligt. Du kommer som sagt i mange forklædninger. Det er aldrig givet på forhånd, om du kommer ind ad døren i uniform, jakkesæt, våddragt eller som med mel. Til dem, der ikke kender begrebet med mel, kan jeg sige, at det er en engelsk betegnelse, der er optaget i Oxford English Dictionary for en voksende subkultur af middle-aged men in lycra who ride expensive racing bicycles wearing professional style body-hugging shorts and jerseys. Der er delte meninger om, hvorvidt lycra og mænd på plus 40 er en god kombination. Og vi taler faktisk plus 50 her. Men skat, du står stadig ret skarpt. I lycra. Men jeg har det dog lidt svært, når det gælder kombinationen lycra, hjelm og rulleski. Og det du og dine holdkammerater til jeres første vaseløb valgte gennemføre i hvid lycra. Hudlystring. Det går ikke. Og jeg tror faktisk også godt, at du selv kunne se det bagefter. Du udfolder dig fysisk, og når det gælder grej. Du har udvist fysisk styrke, ja, men bag det ligger en psykisk styrke. Du har en jernvilje, som de fleste kender fra dine fysiske præsentationer, men som jeg oplever, at du har med dig i mange af livets forhold. Du finder stor tilfredsstillelse ved at skubbe til dine fysiske og psykiske grænser. Du lever efter det væsen. Det er viljen til at ville, det foster evnen til at kunne. Og det har du givet videre til mig og til vores børn. Troen på, at vi kan, hvis vi vil, uanset forventninger. Lycra eller ej. Jeg lærte dig at kende i shorts og t-shirt. Og jeg husker meget tydeligt første gang, du gik fra casual til gala. Det var mit første besøg i Danmark, og hvor vi havde fejret vores første nytår sammen. Jeg sad på sofaen i din daglige stue, da du nævnte, at du ville gøre dig klar til den middag, der altid bliver holdt den 1. januar. Jeg må indrømme, at jeg på det tidspunkt ikke kendte så meget til den del af din verden, så jeg tænkte ikke videre over det. Du forlod stuen som ham, jeg kendte, og kom ind igen i fuld gala-uniform. Og hvis jeg havde kunnet dansk på dette tidspunkt, ville jeg nok have tænkt, ej, hvor har jeg skåret over evne. Det var pludselig et meget konkret billede af en side af dig, som jeg havde ikke set før. Betagende, frygtindgydende på en gang. Men dit blik og dit smil var det samme. Gala eller ej. Og det er sådan, det er med dig. Du har fundet din væsens råd ved at tage en afstikker fra barndommens gade og gå dine egne veje. Du er et målrettet menneske, som går efter det, du sætter dig for. Og det er sjældent, at du ikke lykkes. Og hvis man spørger dine børn, så er du også meget vellykket som far. De beskriver dig som sød, sjov, dejlig, klog, modig, hjælpsom, sej og flot. Du er deres helt. Og de kan allerede sætte ord på, at du er helt din egen og ikke let at ændre. De føler, at du tror på dem, også når de selv tvivler. Og hjælpe dem til at tro på sig selv. Og når du en sjældent gang bliver sur, så er du som din far var.
hurtigt til at komme videre. Det bedste, de ved, er at være sammen med dig. Det handler ikke om, hvad I gør sammen, men at I er sammen. Du lader dig rive med af vores børn. Du finder let barnet frem i dig selv, og dine børn elsker, når den side af dig folder sig ud gennem leg, fantasi og spil. Men du skal også vide, at de synes, du er en dårlig taber. Og de er enige om, at Vincent er den af dem, der har arvet den side stærkest. For mig er det i vores fælles familieøjeblikket, at jeg føler mig mest taknemmelig, mest forbundet og mest forelsket. Nogle gange rammer vi plet helt uden at sigte. Sådan tænker jeg om vores møder. Et lykketræf, det bliver til et valg. Vi er blevet tætte ved at give hinanden plads. Og du har om nogen støttet mig i at finde fodfæste og finde veje i den verden, som var din og nu er vores. Du elsker dit land, og den kærlighed har du for længst smittet mig med. Så meget, at jeg bliver dybt rørt, når jeg synger med på "I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme". Velvidende, at nok føler jeg mig hjemme, men jeg er ikke født her. Min egen forklaring er, at vores rødder går sammen gennem hele livet. Vi finder hjem på ny. Jeg indledte alt det, jeg valgte at sige, med at spørge, hvordan indfanger man et menneske som dig? Svaret er, det kan man ikke. Man kan våge at følges ad. Du bød mig på vores bryllupsdag at komme og at se, hvad der ventede os i kærlighed. Og jeg har nydt hvert et skridt og hver en udsigt. Alle de ting, jeg har valgt at se, vælger jeg til sidst ordene fra en anden smuk sang. When I look into your eyes, I see a new day rising. Of all the things she said, this is our time. She said, this is our place. This is the space my heart wants to be. Tillykke, jeg elsker dig.